Velkommen til brugertest af Windows 8. Nikolaj. Det lyder ret creepy. Nikolaj, vi sidder her i dag, og du skal jo prøve at teste det her nye Windows 8 operativsystem. Ja. Jeg tænker, jeg stiller nogle opgaver til dig, som du skal prøve at løse. Hvordan lyder det? Det lyder bare pisse godt. Vil du gå så og prøve at finde vej frem til skrivet? Slet ikke han. Hey! Det er rigtigt. Det var flot. Næsten tror jeg, jeg gjorde det før. Yes. Fint. Nikolaj, nu er du med skrivebordet. Så vil du prøve at finde vej tilbage til startskærmen? Jo. Og hvordan gjorde du det? Trykke på play. På tastatur. Du mener Windows-knappen? Yes! Okay, Nikolaj. Vil du ikke nu prøve at finde vej til kontrolknappen? Jo. Hvor var det smart. Nikolaj, er der nogle andre måder, du kan finde vej til kontrolknappen på? Yeah. Nikolaj, vi så hvordan du kunne søge før, hvis jeg kan lide. Men er der nogle andre muligheder, du kan søge? Ja. Det var smart. Nikolaj, kan du nu prøve at finde ud af, hvor vi kan tage på? Ja. Flot. Giv dig selv en hånd. Nej, det vil jeg simpelthen ikke.